abboniyyoonni obbo Haasayyoo. Boniin haayinu fiixe sagalee illee hin qabnu. Bonillee yaa nu balleessee horiillee misimaan akkanumarraate. Marriillee lafin jiru otoo garanaallee gabarti dhufte nyaaphi dhufe nu qaqqale. Garana namni nu biraa faa qabaanlee faa bira yaa'amlee hin jiru. Tolloy Waku Warrior bor i det nordlige Kenya i en tørkeramt region, der hedder Marsabit. I februar blev hans far dræbt, så deres kvæg blev stjålet. Siden hans fars død har Waku forsøgt at forsørge sin mor og lille søster ved at passe andre menneskers kvæg. Hari dengan lain tu jadi cunan dia tu isi lain dalam di kagab di, amo jadi dalam di kabiraden tu le, dalam ille wanti bila ta akbiraden tu le angkap, akamah tenne gargalu jira. Det nordlige Kenya er ramt af tørke, som følge af klimaforandringer er regnsæsonerne de seneste år blevet kortere og kortere. Og det fører til flere konflikter mellem lokale stammer, som kæmper for de få steder, hvor deres køer kan græsse og få vand. Hver uge er der nogen, som bliver dræbt i konflikten mellem Gabra og Borana-stammerne her. Orikar kamule, nyapille yaflate, hadika dokole nuapelle, gurgurani wanu kamu wanu. Wain nubitani wayalen kamu elilenu rafako katin tiatu elsulle adurakanile ajili sota naminula peta kiain kabu akarma tenne gargalu jirai. Zanile ninjirani zan daram tokol de sinimshantamatin bitani kamu nami ado khalatanile namahanule ninjiru. Wiki tokeza guya tokfas kuliana ajili lafeta amale sagalele ninjutu tokati ya guyan sagale nanule guyu muskuli apa sagale tiko lokfa ta muskula rupanya na sagalele kamnu. Skolen i dette område serverer stadig mad for børnene, men der er andre skoler i området, som ikke har modtaget madrationer fra regeringen i over et halvt år på grund af tørken. Makan kilo apa dengke? Dia singka bah, nyapa nak kerja tu. Ijulan tu juga fas detik. Amat ijulan tangguh tu teteh. Sekolah nak kerja tu jadi otan sih. Namsadi fi dah bayar kerja sih sujur. Biar si jasa lori nu tinggal. Lori juf rata dapat teteh ni. Nyapa? Orang kamu, nama guru acara kamu, nama makan dan dengan tinoj jalan. Tabung tu hebat. Wan dufu ni di bingkap. Tak lebih jangan ulu terdak. På vej tilbage fra frokosten går Waku og hans venner igennem en nyligt opsat militærlejr ved skolen. Regeringen har udstationeret en gruppe soldater her for at undgå flere drab og plyndringer af de lokale kvæg. Det har givet en midlertidig sikkerhed for områdets beboere. Selvom Waku er bekymret for fremtiden, har han allerede en plan for, hvad han gerne vil være, når han bliver voksen. Veterinary officer le datte to umwa ki na ne to college. Unni ana kasta velu ville veterinary ba o janta ile aka oja or olahe pa de demelle orille li me fa wa warana wan makasi ba
Pero también más bien. Give it to you.